Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne punkt fra Belsac. Her er vi fat i en aflang model, lavet i et meget lækkert skinmateriale. God detalje her foran, med lige lidt flet her i skinnet. Hvis vi starter heromme, kan vi se, at der er lynlås, og man kan lyne helt ned på siden. Det vil sige, at man får et godt overblik over ens møntrum. Der er 2 store rum, opdeler et lille skillerum herinde i midten, hvor man lige kan have parkeringsbillet eller biografbillet liggende. Så er der plads til 2 kreditkort i den ene side, og 2 i den anden. Så alt det nødvendige kan man have i det her rum. Så kan den åbnes med trykklap. Inde bag ved trykknappen er der et stort rum her. Og når man åbner den op, har man simpelthen overblik over alle sine kort. Der er plads til masser af kreditkort op her og her. Og der er plads til billeder her, eller et kørekort. Et nyt kørekort, hvor man lige skal se billedet. Rum ind i siderne, både her og her. Så en punkt, der virkelig kan rumme meget, men hvor man kan overskue det hele. Har du lyst til at vide mere om punkten, så spørg mig eller kig forbi.